Rigtig hjertelig velkommen til denne video per Børsluk 3.1.2014. Vi ser lidt på det amerikanske S&P 500 indeks, lidt begrundelse for hvorfor vi har købt en post i Zealand Pharma, lidt benchmark og så lidt tag 3 emner. God fornøjelse. S&P 500 per Børsluk 3. januar 2014. Weekly chart. Vi er ude på 160 uger, det vil sige lidt over 3 års kursudvikling. Den forgangne uge på S&P-indekset ligner på ugechartet lidt det, man kalder for en tweezer top, det vil sige en form for reversal candle. Om det går så slemt? Ja, det er jo ikke til at vide, men må dog ikke, vi får os lidt af et retrace med tanke på december måneds Santa Claus rally. De professionelle porteføljeforvaltere har ingen incitament til at presse kurserne højere op. De har jo lukket 2013-bøgerne, sendt regningerne ud til kunderne, så de kan få udbetalt deres klækkelige bonusser for den eksorbitant fine porteføljeforvaltning. Nu er vi så i gang med et nyt år, og hvad skulle det være anledningen til at ligge og købe her oppe på toppen, da window dressing perioden jo er afsluttet. De som farer ind i markedet er ofte her de første par dage af januar fondsforvaltere. Fondsforvaltere, de administrerer folks pensionsopsparinger og typisk de privates indskud i investeringsforeninger. Den anden type af investorer, de helt store, dem der kan flytte markedet og dem med ekstremt mange penge, dem der kun udgør en lille andel af den globale befolkning, dem der ligger oppe blandt de 10%, jamen de ligger og sælger pt. Daily chartet ser så ud på denne her måde. Vi var lige oppe og sige goddag til toppen af trendkanalen. Ser nu ud som om, at vi godt kunne være på vej ned til pivot 1811. Vi er tæt på et cross på MACD'en. Her er det med setting 6.13.5. Så sendte vi en handelsmail ud, fordi IFTA jo er startet ud med en frisk ny port her i det nye år, og den første investering i den port har så været et køb af en post på 500 styk Zealand Pharma aktier. Hvorfor vi vælger at købe? Vi køber, fordi vi bryder en trendlinje. I kan se trendlinjen, den kommer heroppe fra, rammer toppen her, fortsætter, rammer top her, og her får vi så et brud af den, men lad os gå lidt tættere. Vi tager 90 dage. Så vi fik altså et brud her om torsdagen. Vi lægger et købsbud ind her i det her område, det vil sige 60,5, får vores aktier, og det var jo meget godt, fordi den fortsatte så deroppe af. Vi har et pivottal liggende her på 63,5 på daily chart. Her ligger vi halvdelen af beholdningen til salg, fremdaterer den, så ligger den der. Håber lidt på, at vi kan få solgt dem i løbet af den uge, vi går i gang med. Vi har en low her, så har vi en higher low her, og man kan med lidt god vilje sige, at det her også er en higher low. Der ligger et historisk gap i det her område, og må dog ikke at Zealand i løbet af 2014 kommer op og lukker det her gap. På ugechartet kan vi jo se, at vi ligger lige oppe i 62,5, som er et pivottal på ugebasis. Den har en bund med her, nu er vi gået godt tilbage i historien, og det er 160 candles, vi ser på her. Vi har et genbesøg af en top, så på weekly chartet kan det godt ligne et trading range, hvor kursen muligvis kan søge op omkring de 67-68 kroner, som er et ret vigtigt pivottal heroppe. Det er derfor, den er blå. Vi ligger dog stadigvæk, og det skal man være opmærksom på, i en bekræftet nedtrend. Vi har 20 ugers SMA løbende her,
som så ligger lige der, hvor vi lukker fredag på 62,5. Så startede vi jo en ny benchmark-port op per 30.12.2013. Her har vi så de 3 porte. Den fra luk 30.12.2011, 28.12.2012 og 30.12.2013. Så har vi jo så her mulighed for lige at sammenligne udviklingen. Den helt nye, den er dog oppe med et afkast på 1,457%. Der er lidt blandet udvikling. Nogle af aktierne er steget, nogle af aktierne er faldet. Vores egen port ligger jo så pt. Med et afkast på ca. 1000 kroner. Vi kom ind i 60,5. Det er et swing trade setup, 500 styks. Som sagt sætter vi halvdelen til salg. Det gør vi for at låse en del af vores profit inde. PT 3,2% i afkast. Falder den tilbage, jamen så er vi skam ude af den igen. Vi har en stop, der ligger lige under 59. Har vi så købskandidat på bænken til den kommende uge? Ja og nej. Men lad os dog lige kaste et blik på tag 3 emnerne. Vi starter ud med Bang & Olufsen på et daily chart. Her fik vi jo så også lige op til nytåret brudt en modstandslinje. Vi ligger pt. Og roder lidt med et trading range. Det finder vi ved at kigge til venstre. Får vi et retrace ned omkring det her område, jamen så er vi købsinteresseret. Det vil sige, at vi indlægger et fremdateret købsbud nede i denne her zone. Ugechartet, der er en lille smule vej op til vores faldende modstandslinje. Så derfor først et entry hernede, så vi har noget luft op til linjen. En stop loss placeres under bunden på den røde candle her. Så har vi ØK. Den er så også stukket af og er kun interessant, så frem den kan lave et retrace ned omkring det her område. Lidt for tæt på en udbudslinje, når vi kaster et blik på weekly chartet. Zealand, som vi jo har været lidt omkring, nærmer sig noget modstand på daily. På weekly ligger vi på noget modstand, og på monthly ligger vi ligeledes på noget modstand. Og dette var alt fra C. Hjort over and out.